Hej, mit navn er Chris, og velkommen tilbage til Ocean Dive. I dag der vil vi lave et indslag omkring problemløsning, når du står ude på stranden og er på vej i vandet. Fordi det er jo ikke usædvanligt, at man står derude, og så er der et eller andet omkring udstyret eller miljøet, men der er i hvert fald lidt omkring udstyret, som er det, vi skal snakke om her. Hvor du tænker, kan vide, hvad der egentlig gik galt, og hvordan løser jeg det, så jeg måske stadigvæk kan få en chance til at komme i vandet. Så det første, det starter med, det er jo regulatoren og flasken og forbindelsen mellem de to der. Det vigtigste er jo selvfølgelig, at du har den rigtige kobling. Hvis du har den kobling, der er her, det vil sige hul direkte ind i flasken der, jamen så er det fordi, at du har brug for et første trin som det herovre. Så er jeg lige det herovre på hylden. Hvor du har din kobling, som du skruer ind i. Og hvis ikke den O-ring, der sidder lige der, hvis ikke den er der, når du starter, så kan du være 100% sikker på, at der fiser luft ud imellem de her to trin, hvor du prøver at koble dem sammen. Så den skal skrues godt ind her. Og den skal helt ind og sidde, så den sidder helt ind i her. Bum. Og det fede ved din kobling, og grunden til, at vi rigtig tit anbefaler folk, at de tager en din kobling, det er jo, at den O-ring der, som sagt, den kommer til at sidde helt inde i bunden af flaskeventilen, og det gør altså sandsynligheden for, at den er utæt, når du bruger den. Den er lille, hvis den er der fra starten af. Men det er rigtig, rigtig almindeligt, at den O-ring den mangler at falde af, og så skal man sørge for, at den er dernede. Hvis du bruger bøjlekobling, det vil sige, at du har taget sådan en indsats her og skruet ind i, så er det samme, der gør sig gældende. Sørg for, at den O-ring den sidder der. Hvis regulatorsættet og flaskesættet det fiser imellem hinanden her, når du prøver at sætte det sammen, så er det sandsynligvis igen, fordi den O-ring her den mangler. Når du så har koblet det sammen, så kan du opleve, at din inflator hernede den står og siver. Og enten så står den bare og bobler en lille smule, og det er der som sådan ikke noget problem i. Men værre problem det er selvfølgelig, hvis den begynder at stå og lukke en lille smule luft ind i besten hele tiden. For det vil gøre, at når du ligger ude under vand, så blæser den sig stille og roligt op. Og du ligger her og dykker rundt, og efterhånden så den blæser en lille smule mere luft ind i, jamen så vil du selvfølgelig få for meget luft ind i BCD'en, og så vil du have problemer med at holde din afbalancering. Så det du kan starte med, det er, at du kan starte med at tage den her af. Og så kan du lige skrue på den her for at se, om den egentlig sidder ordentligt, om den sidder inde i bunden dernede. Og så kan du kigge på den her, og så kan man blæse den nogle gange for at se, om det eventuelt gør det bedre. Hvis du sætter den på her, og den bliver ved med at stå og lukke luft ind i, jamen så er det til stadighed et problem. Og hvis den gør det, jamen, så må du vælge, om du har lyst til at dykke med det på den måde, som det kører på, eller om du ikke har lyst til at dykke med det på den måde, som det kører på. På din regulator, hvis den står og siver hernede, så er der to muligheder for, at der er noget galt. Hvis der er en lille smule galt med antrinnet hernede, så skal du lægge mærke til, hvad der sker, når du tænder for luften. For i det samme øjeblik, du tænder for luften, hvis den begynder at sive nede i en af antrinnene hernede med det samme, jamen, så er det sandsynligvis nede i antrinnet, der er et problem. Hvis der lige går en 5-10 sekunder, før den begynder at sive en lille smule, jamen, så er det nede i første trin, der er et problem. Hvis det var mit eget sæt, og det var et stille og roligt stranddyk, så ville jeg dykke med det. Hvis du føler dig utryg med det, så skal du selvfølgelig aldrig dykke med noget, hvor du føler dig utryg med det. Du kan prøve en gang, og så prøve at slå stille og roligt på det, for at se, om det hjælper på det. Prøv at pølse på gang på knappen her, for at se, om det hjælper. Bare gør det stille og roligt. Hvis du trykker knappen helt ind, bum, og den bliver siddende, så sørg altid for, at du sætter en tommelfinger ind i mundstykket her. Fordi i samme øjeblik, du blokerer luftstrømmen ud der, så holder regulatoren som udgangspunkt op med at fise. Og ellers så tænder og slukker du for flasken et par gange. Slukker for den, prøver at se, om det holder op, tænder for den stille og roligt igen, og prøver at se, om det holder op. Med blyet. Når du står derude, så er det selvfølgelig vigtigt, at du får sat dit bly ordentligt op. Og hvis du har problemer med, at du synes, at blyet hernede, det sætter sig fast ned omkring spændet, jamen, så skal du sørge for at låse det ordentligt, og det anbefaler man altid, man gør. Vores anbefaling er, at du i hvert fald har cirka en håndsbredde imellem spændet, og der, hvor den første blyklump sidder. Så når du har sat den på der, og lige kørt den igennem med den ene, så kan du tage en blystopper eller det her, lige snart den på stille og roligt. Pling. Og pling. Og for at have den bedste oplevelse under vand, så er det vores anbefaling, at du sørger for, at de klumper, der er størst, altså 3, 2, 3 og 4 kilos klumperne, de kommer til at sidde ude foran her, så når du tager blybæltet på her, bum, så sidder det sådan her. Hvis du har det til at sidde sådan her, så har du rent faktisk nemt ved at justere bæltet, fordi du har en hånd her, hvor du har fri, og du har mulighed for at bevæge spændet hernede. Det var en lille smule omkring problemløsning, når du står ude på dykkestedet. Og hvis du er glad for de videoer, vi laver, så sørg for at subscribe, like og opslagene. Stil altid spørgsmål til dig, du har mulighed for at kommentere på vores opslag, så hvis der er noget, du gerne vil vide noget om, jamen, så sørg for bare for at skrive. Og så glæder vi os til at se dig på nettet og i butikken. Ha' det godt. Hej hej.